Yeah. Now we are at Heidi's work. I didn't take the GoPro. Well, we are going to take pictures anyway after. Oh my god, I see a little cal. A little cal. A little cal. Den er ikke stor. Nej. Har du ikke set dem før? Ikke lige der. Look at them. Hey cows. Wow. Er det malkekøer? Oh my god, Heidi. Oh. Look at it. Oh my god, it's adorable. Eating pie. Oh my god, Heidi. It's so big. Hi. Wow, look at that. Oh. De ligger. They are lying down. I'm just fascinated. Er det din kæleko, du leder efter? Ja. Heidi is looking for her cotton cow. Wow. Good morning, ladies. Morning, morning, morning. Good morning. Good morning, everybody. Det er nysgerrige, vi er. Ja, det er de i hvert fald. Hej. Du fandt ikke din cotton cow? Nej, hun er væk. Nå? Hun er væk. Ligger hun derovre måske? Det kan være. Hun hedder 37-47. Nå. 37, 47. Yeah. Now we are gonna look at baby cows. Hi. How adorable is this? Oh my god. Oh, sorry. Look at that. Well, we are going to look at more babies. Oh my god. Heidi. Må man røre? Ja, det må du da. Ja, der er ikke noget i. Nej, den er tom. Oh my god, er de forskellige farver? Oh, look at that. Der er flere hernede. Oh, Det er ikke kun dem der. det er ikke kun dem der. Nu bliver de lidt større. Look at them. Der er ikke så mange. Vi har jo lige fået hentet kalve i dag. Ah, hvor er de søde. Oh. Hej. Skal du ikke være bange? Der er ikke nogen. Nej, okay. Hej. Så det kan nok til dem, der er lidt større. Yeah. Det er store køer. My god. Wow. De kommer bare. Jamen, det er fordi, de plejer at få... Nå. Hej køer. Kom galt i byen. Er det kommet galt i byen? Hvorfor? Hvad mener du? Jamen, det skal ikke være derinde. Det er faktisk 46. Men er den kommet derind? Ja, det er så et godt spørgsmål. Why are you here? Hi. This is the cotton cow. Yes, if I can. Lige stå her først. Ja. Måske sådan. Og mit hår sidder fint nok. Ja, Perfekt. det synes jeg. Du skal bare have skoene på. Ja. Det vil sige, at jeg skal ikke til billeder af sko. Eller hvad? Så
tager jeg den bare af. Ja, jeg tager den bare af. Det går. Det går meget godt. Det går rigtig godt herude. Nu er lige bange. No. Nå ja, det er bare fordi, at den skyder lidt ud. Hvad var det? Det er for at skræmme fuglene væk. Så, nu er jeg klar. Fuck sake! Og mit hår sidder fint nok. Ja. Perfekt. Så. Op på! Perfekt. Beauty. Undskyld. Det er godt i min tær. Ja, I'm sorry. Det var også fordi, jeg skal have... Jeg ved det godt. Jeg ved det godt, Mike. Jeg ved det godt. Vil du stadigvæk... Det kan være, at du så undersøger, at du kan gøre et eller andet her. Ja. Og jeg tænker også, bagefter skal jeg lige have mine bukser på. Ja. Og der tager jeg støvlerne på, så det må du også godt til benene for. Men var der en, der skød, eller hvad? Nej, det er, jeg ved ikke lige, hvad der er sket præcis. Nå. Fuck, jeg fik et chok, man. Det har vi på film. Ja. Altså ikke. God. Det er god. Det er godt, Heidi. Det er et meget stort hjul. Okay. Ja, det er så grove i mødingen. Der er skoen ikke i vejen, vel? Du skal i hvert fald lave noget, hvor du igen står bagved og skrutter. Jeg skal lige have den her herover, fordi jeg ved så. Sådan her. Ja, lidt til siden her. Hvad? Jeg tør ikke at hoppe. Nej. Og jeg skal lige have vejen. Nej, det var ikke det. Det var bare ikke det, jeg skal have lys på dig. Og den lyser ikke, eller den tager, ja, lyset rammer dig ikke, hvilket ikke er godt. Nå.